Så blev det til film nummer 1000, som jeg har lagt op her på YouTube. Og i dag så har jeg så lovet at fortælle historien om udstødningen her på min havetraktor. Og man kan sige, at nu passer det jo så ikke helt, at det er film nummer 1000, som jeg har lavet, fordi nogle af filmene, som ligger her på min YouTube-kanal, har Melanie Medikken også lavet. Men i dag fortæller jeg lige, hvordan det her det er skruet sammen. Nu lige inden, at jeg fortæller historien, eller hvad man skal sige om den her udstødning her, så vil jeg lige benytte lejligheden til at sige velkommen til de sidste abonnenter, som er kommet her på min YouTube-kanal. Der er kommet en del her det sidste stykke tid, hvilket er rigtig dejligt. Men jeg kan godt bruge mange flere, så hvis der er nogen, der ser min YouTube-kanal gang imellem, som ikke abonnerer, så gør det, fordi at jeg har sådan et loft, der jeg skal ramme på et tidspunkt forhåbentlig, som hedder, at jeg skal have 1000 abonnenter, inden at jeg kan bygge videre på min YouTube-kanal. Og så skal man også have et bestemt antal visninger. Men visninger, dem har jeg. Faktisk dobbelt så meget, end det kræver, men abonnenterne har jeg ikke. Så klik, tryk på abonner. Men nu skal vi snakke om det her sjov her, som der så skulle være lidt mere spændende i dag. Fordi at der er nogen, der har spurgt mig om, selv skal åbne den her med en hånd. Der er nogen, der har spurgt mig om, hvordan lige jeg har fået kringlet sammen, så jeg kunne have det her daily store rustfri rør på min havetraktor her. Og så vil jeg sige igen, som nogle af de ting, som jeg går og roder med, det er ikke sådan noget helt vildt high-tech. Og det kunne være lavet meget, meget bedre, og på et eller andet tidspunkt, så laver jeg det om. Men fordi jeg går og bruger alle mulige sjove ting, så er jeg til at skrue sådan noget sammen med, så man nogle gange hugger en hæl i klippen tog, og det har jeg så også gjort med det her. Men nu har jeg fået det lavet, sådan det bare virker, eller faktisk for mange år siden. Og det går så i sin enkelhed ud på, at sådan en motor her, på en måde er skruet sammen på en sjov måde, så man kan gøre nogle spændende ting at sige. Fordi at Hvis nu man kigger helt herinde bagved i motorblokken, så den originale lydpot har jeg så siddet her med sådan en flange-lignende ting, hvor der så er et gevindhul her, og så sidder den over på den anden side, og så sad den her og kigger herinde bagved. Og det er sådan set så fint nok, bare lige bortset fra, at jeg er sådan rimelig overbevist om, at det her, det ikke er den originale motor, som sidder på den her. Og da man så har sat den på, så har det været så uheldigt, at den der lydpotte har blæst luften i her sted, hvilket så har gjort, at det her plastik, som sidder på motoren her, har haft det temmelig varmt en gang imellem. Men det var så ikke derfor, jeg lavede den der udstilling, fordi jeg lavede den, fordi jeg synes, det ser fedt ud, og så lyger det også lige lidt godt, når man starter den jo. Så det, som jeg så har gjort, som man måske også lige kunne se lige her før, det er, at det, som jeg sagde før med det, så skruede sig smart sammen, det er nemlig, at inde i blokken på den her motor her, der er et rørgevind herinde i. Så jeg har bare taget sådan et nippelrør, og så skruet ind i blokken. Og så har jeg sat en union på her, og så herinde bagved, den holder der sidder, det gemmer der sig. Så den nippel, som går ind i halvdelen af en anden union, som så er svejset på den her bøjning her, som så går op i røret her, hvor der bare er en plade, der sådan ligesom er hæftet på og skåret til, så den passer i størrelse med den her, og så, vips, så har vi udstødningen her. Og det kan man måske være, at det ser lidt sjovt ud, men fordelen i det her er jo, at nu hvis jeg synes, det er sjovt at tage den af, og så sætte den originale på, som jeg stadigvæk har, så er det sådan rimelig nemt, fordi at, så er det bare lige at løsne den her holder her, og så skrue den her union af, så kan man hive hele skidtet af her, og så skrue den her ud af blokken, og så putte den originale lydpot på igen. Den originale lydpot var så lavet sådan, at i stedet for det her rørgevind, der sidder ind her, var ligesom sådan en bøsning-lignende ting, som var stoppet ind i det der gevind der. Og så lavede der sådan en pakning imellem her, som sådan en flangsefælde der. Og det kunne jeg godt måske finde på at lave på det her på et eller andet tidspunkt, hvis jeg ellers finder nogle stumper, som vil passe godt sammen med det her, så skal det her, og så svejse det sammen igen, så det måske ser lidt smartere ud. Men også grunden til, at det ser lidt sådan ud, som det gør, det er også fordi, at jeg skal også have en afstand herinde fra motoren, altså ud til siden af udstødningen her, sådan at det ikke kommer i klammeri med motorhælen, når man lukker den her, for der er faktisk ikke sådan helt vildt meget plads, når det kører forbi her. Så det er ikke sådan helt vildt smart, kan man sige, den måde, det er lavet på, men det virker. Og så også, når man lukker motorhælen, så er der brændt det på mig, at man kan se. Og man kan så sige, at grunden til, at jeg har den her holder her, er jo så, at lige meget, hvor meget
og hvor hårdt man strammer sådan noget her, med sådan en gevindsamling her. Så når det bliver varmt, så begynder det at give sig, og så løsner det sig. Og jeg tør heller ikke at spænde det her rør, som du går ind i blokken her, helt vildt meget i frygt for, at det måske kunne flække herinde i det her aluminiumsfis eller noget. Og så skal, nu skal jeg lige vende mig om her, fordi her bagved der står et projekt, som jeg har gået og rodet med i går, som helst skulle være færdig i dag, og det kommer nogle film om senere. For jeg har faktisk et par film til at ligge, som næsten er klar til, de bliver banket op her på YouTube, men så fordi jeg lige skulle lave den her film først, så er det ikke bedre til noget endnu. Men selvfølgelig skal det være starten. Ja, fordi nu skal jeg have den kørt ud, så jeg kan få lige lidt plads her at stå og pille på. Yeah.